Når ammoniak ikke er dækket til, afkøles det til temperaturer under dets kogepunkt. I denne spand er der målt temperaturer ned til minus 45 grader Celsius. Almindelige butylhandsker bliver skøre, når de dyppes i den kolde ammoniak, og de brækker ved bevægelse. TST's lavisolationshandske holder temperaturen ude uden problemer, og den bliver ved med at være fleksibel. Hånden beskyttes imod kulden. Flasken skylles her med ammoniak. Den indeholder nu ammoniakdampe. Når ammoniakdampene kommer i kontakt med vand, opløses de. Volumet kollapser, og vandet trækkes med et slag ind i flasken. Dette kan være meget farligt, såfremt vandet suges ind i et ammoniakanlæg. Reaktionen ved flydende ammoniak i vand er meget voldsom. Når flydende ammoniak hældes i vand, så koger blandingen på grund af vandets høje temperatur og hydratiseringsvarmen. Derfor opstår en kraftig reaktion. Når vand tilsættes til flydende ammoniak, er reaktionen endnu mere voldsom. Blandingen i spanden bliver varm. Dette skal forhindres under alle omstændigheder. Den flydende ammoniak koger på underlaget og fordamper. Sker dette i et lokale, vil luften i rummet meget hurtigt indeholde en høj koncentration. Inden for kort tid kan der derfor dannes dødelige koncentrationer i lokalet. Ammoniak er giftig ved indånding i høje koncentrationer. Ammoniak angriber også huden, især slimhinderne. Kommer ammoniak i øjnene, skal de skylles omgående. Ammoniak kan blive meget koldt. I aerosolen er der blevet målt temperaturer helt ned til minus 70 grader Celsius. På huden kan ammoniak danne vabler, der ligner brandvabler. Kontaminerede hudflader skal skylles med store mængder lunken vand. Den hvide aerosolsky er meget kold. Den kan køles af helt ned til minus 77 grader Celsius. De fleste kunststoffer bliver skøre og knækker. TST-dragten består af et hvidt overtræk, der fungerer som kemisk barriere. Den er bestandig og fleksibel ned til minus 80 grader Celsius, og den kan kortvarigt modstå temperaturer på op til 1000 grader Celsius. Nedenunder bæres en rød isolationsdragt, der ligesom brandsikkerhedsudstyr beskytter huden imod ekstreme temperaturer. Ammoniak danner en eksplosiv blanding med luft. Der sker en forpuffning. Energien er dog ikke så stor som ved en eksplosion af propangas i luft. TST-dragten er modstandsdygtig over for denne temperatur, hvilket er påvist under test. Når ammoniakken antændes, brænder den ikke videre. Den kan kun holdes i brand ved hjælp af en understøttende flamme. Uædle metaller går i opløsning i ammoniak eller i blandinger af ammoniak og vand. På grund af den høje fordampningsvarme kan ammoniakaerosol rekondenseres til flydende ammoniak.
at aerosolens ammoniakdråber fortættes i en isoleret rørformet kunststofpose til flydende ammoniak. Ammoniakken kan herefter transporteres videre til et opsamlingskar. I tildækket tilstand i det isolerede opsamlingskar forbliver ammoniakken flydende og stabil, og fordamper kun i meget begrænset omfang, fordi ammoniakken er afkølet til under kogepunktet. Arbejde med TST-beskyttelsesudstyr kan trænes hos Survival under realistiske forhold. Et ammoniakkøleanlæg simuleres i en container. Opgaven består i at redde en person ud og lukke utætte steder. I denne container dannes der en koncentration på 3% ammoniak. Dette er en absolut dødelig koncentration. Takket være sikkerhedsdragtens effektivitet er det muligt at arbejde sikkert, så længe almindelige sikkerhedsbestemmelser overholdes. Kursuslederen overvåger forløbet gennem en rude. Skulle der opstå problemer, kan containeren straks ventileres. Det er nødvendigt at gennemføre flere øvelser hvert år for at kunne garantere sikkert arbejde under vanskelige forhold, som for eksempel arbejde på høje stiger. Det er vanskeligt at arbejde i mørke. Indsatsholdet kan kun arbejde i lyset fra en lommelygte. Hele anlægget overvåges med infrarødt lys, og således kan man følge nøje med i alle indsatsholdets aktiviteter.